Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Bjørn, du har lige fået den her folder i hånden, FCN Allstars, hvor der er, at vi skal finde vores 11 spillere i historien, som du synes er de bedste. Hvis du skal fælde to af dem, der står her på, hvem vil du så gerne have med? Det må være Jesper Hansen og Nikolaj Stokholm. Hvad har de gjort, som du synes, der er berettiget, at de kommer med? Rigtig meget. Ja, fortæl lidt. Ja, det... Din favoritspiller, eller hvordan? Ja, Jesper Hansen, han var en af de bedste i hvert fald. Han stod meget godt og lavede rigtig gode refleksredninger. Han var bare rigtig, rigtig god. Og hvad med Stockholm? Han er bare legendarisk. Det er bare det, jeg kan sige.